Ærlighed og ordentlig opførsel har altid betydet meget for mig. Det har givet mig mange gode, nære kunderelationer. Derfor er det også de vigtigste værdier i min forretning. Jeg har altid syntes, at tingene skulle være i orden. Derfor tilbyder JD Transport selvfølgelig opbevaring under trygge, sikre og kontrollerede forhold. Vi står her lidt, som vi indretter til self-storage opbevaring. Står du eller din virksomhed og mangler lidt ekstra plads, som I kan tilgå døgnet rundt, så anbefaler vi en self-storage løsning. Hos os er det selvfølgelig opvarmet, overvåget og sikret. Som et alternativ til vores indendørs self-storage, er der vores self-storage containerløsning. Containerne er vandtætte, vindafvisende og ventilerede. Her får du rigtig mange kvadratmeter for pengene. Jeg hedder Vibeke, og jeg arbejder i Møderhjælpen, og jeg har stået for Møderhjælpens flytning til nyt domicil på Vesterbro. I forbindelse med vores flytning, der var vi så heldige at få doneret en masse møbler, som vi jo selvfølgelig rigtig gerne ville sige ja tak til. Vi stod så dog med den udfordring, at vi ikke havde noget plads til at opbevare dem. Vi troede, vi havde en løsning, det viste sig, at det havde vi ikke alligevel. Så jeg ringede til Jørgen fra JD Transport for at høre, at han kunne hjælpe mig, og det kunne han heldigvis. Han kunne opbevare møblerne for mig i en hal, hvor ikke alene de blev opbevaret, men hvor også de stod tilgængeligt, så jeg efterfølgende kunne komme ud og markere møblerne, sådan så at når vi endelig skulle flytte, at de blev sat de rigtige steder, hvilket jo gjorde flytningen meget mere effektiv. Så det var simpelthen en super løsning for os. Lige fra første gang, jeg mødtes med JD Transport for at tale om den her flytteopgave, der har jeg følt mig tryg, og jeg følt mig i trygge hænder. Jeg kunne mærke med det samme, at jeg kunne have tillid til JD Transport med, at de kunne løfte den her opgave på bedste vis. Flytningen, den har været en succes. JD Transport har leveret, hvad de skulle. Der har været utrolig høj kvalitet deres services, så jeg kan varmt anbefale JD Transport. Vi står i hal 2, vores mest fleksible lagerhal. Her går der opbevaret udstillinger, maskiner og byggematerialer. Så har du en udfordrende opgave, så har vi pladsen til det. Vi står i hal 3, som er vores mest økonomiske løsning for dig, som ønsker en nem og simpel opbevaring. Her opbevares dæk, møbler, detailvarer og meget, meget mere. I et særligt afsnit med øget sikringsniveau tilbyder vi arkivopbevaring, inklusive sagsforbinding, levering og afhandling. Så er vi kommet til hal 4, hvor vi i træliftet tilbyder opbevaring af møbler, flyttekasser, inventar med mere. Løsningen er velegnet til langtidsopbevaring, samtidig med at det er en sikker, billig opbevaringsrum. Vi står nu på vores fjernlager. Her opbevarer vi eksempelvis container og campingvogn. Det er blandt andet de container, vi leverer til dig, der står midt i en flytning. Mit navn er Jørgen Ditlev, og jeg er indehaver i JD Transport.